har været ude af pension. Det skulle også lige. Jonas Bo, han er med. I god job. Klaus. Kom on. Hej! Det skal vi næste gang. Gud. Hvad? Der igen! Undskyld! Nej! Ja! Nej! Det er orden, bare! Nu kalder jeg, der bliver et gult kort for Rocken i kammeret. Det er bare noget med. To? En. Hvordan
bare op. Prøv at modtage lidt billeder. Det er jo en stor chance. Brug. Modtage lidt billeder her. Nej! Vi kommer til 4-8-10. Jeg skal faktisk heller ikke slå det egentlig. Hvad lavede kirke, mand? Så nogle gange kan det blive helt klart. Bagud! Bagud! Ja!